Hvad så? Velkommen derude. Jeg har fået et nyt headset. Og jeg ved ikke helt, om jeg har fået det rettet ordentligt. Okay. Det er pænt lang tid siden, jeg har fået uploadet en ny video, og jeg er oppe med en ny kanal. Så ja, det er ret lang tid siden, jeg har spillet det spil, så vi vil se, om jeg kan finde ud af at bruge knapperne igen. Nå, men jeg er stadig... Wow, shit. Nå, okay, jeg startede helt fra. Men så godt som i gang. Som altid. Okay. Jeg skal lige... Nå ja. Okay. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg får et ordentligt grip på det her. Lort. Så lortet op. Bare op med det. Op med lortet. Fuck er det der. Wow. Okay. Hvad fuck er det der? Jeg skal bruge det der lort. Til. Nå. Lad os komme op med skæbnens øje, kalder jeg det. Og væk med den lort. Hej hej. Og lad os få banket nogle knogler. Nå, lad os se, hvordan vi gør det her. Mums. Babs. Wow. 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 Ups. Ost. Nå, lad os få den her op. Så vi ser, om vi kan få lortet. Så skal lortet bare. Se hvad jeg har. Så lige rykke husen lidt. Lavet plads. Så. Er det ikke fint? Se hvad jeg har her. Og så lægger man lort der. Lige der. Og så tager man det andet lort. Altså fjerner lige benene, ikke? Eller ribbenene, eller hvad fuck man kalder det. Og så tager man ellers bare lortet op. Sådan her, så har se, er det ikke et fint lever? Kød. Jeg vil have lidt af kød. Ja. Det kan du bruge som din barn. Jeg tror ikke, jeg kan gang få det op. Jo, det kunne jeg. Jeg tror sgu ikke, jeg kan få lort op. Yes, det kunne jeg sgu. Ikke lige det smarteste sted at smide det her. Nå. Godt, det ikke bare er gamle simulator, fordi så skulle jeg... Okay, jeg skal lige have et ordentligt grip. Det er alligevel pænt fedt grip. Aha! Undskyld. Whoopsie! Fuck, det der, det var godt nok lidt. Jeg skal ikke ramme, jeg er ikke ramme. Ikke ramme. Følsom svin, mand. Prøv at se. Bare med rørknogen. Ram nu. Virkelig nu. Hold fucking. Lad være med at bløde. Stop. Stop så. What, det virkede sgu. What, urealistisk. Ja, så den ene puls går over. Andet lort. Fuck er det, man skal skære i? Jeg er ikke helt sikker. Fuck, det er lort. Not a good time. Motherfucker. Hvad er det nu for en? Jeg er ikke sikker. Jeg prøver den grønne. Jeg er ikke sikker. Det der ser ikke lige for dejligt ud. Jeg er ikke sikker. Jeg prøver den grønne. Det er alligevel død. Jeg prøver den grønne. Jeg er ikke sikker.
Jeg er ikke sikker, folken. Nej. His. Nu er det bare det, man kalder. Turbo! Okay. Lortet skal bare op nu. Nu skal lortet bare op. Kom nu. Gud i Kristus. Gud og Kristus Jesus, motherfucker. Lad nu lortet komme op til mig. Prøv at se, jeg skærer i dig. Jeg skærer i dig for at hjælpe dig. Hjælp mig nu bare selv, dit svin. Se, jeg prøver ligesom at hjælpe dig. Ikke? Prøv at hjælpe dig. Skal du nu fri? Ikke? Skal du fri? Mester. Yes! Så lå du fri. Nej. Nej. Jeg skal have fat i den. Nej. Det er dårlig timing, det her. Yes. Op med lort. Det andet hjerte. Kom nu! Væk med lortet. Så nu. Hold lortet. Så siger vi. Nej! Ikke den der. Nej! Ikke det der sted. Nej. Nu dør han jo. Pis. Lort. Det var ikke mit problem, jo. Nå, prøv igen. Jeg må søge en lort, gider virke nu. Op med lortet. Fuck, det fløj lige ud på en lang væk. Okay. Vi prøver den grønne, hvis det er det. Eller jeg er faktisk ikke helt sikker. Vi prøver den anden. Vi prøver bare en af hver. Så må vi se, hvad der virker. Som den her. Som altid. Wow, skills. Root monster timing. Denne gang så flækker jeg bare alle knoglerne op. Alle knoglerne på en gang. Kom. Det var masterskærning, det der. Jeg tror faktisk, jeg skal være alene og det står. Sindssygt, jeg er vildt til at knække rødben. Er du sindssygt, mand? Jeg har godt nok skills. Wow. Var det ikke den grønne, vi blev enige om? Vi prøver sgu. Jeg er ikke sikker. Jo, det var sgu den. Sådan. Er jeg bare lige syg eller hvad? Sådan. Vi starter med at rive lungerne op. Lige smide det her lort væk først. Så skal vi ikke. Så noget det her andet lort her. Så noget det her. Det er klart. What? Hæver jeg lige nyrerne op der eller hvad? Helt klart. Shit. Det er faktisk ikke meningen, jeg skulle have den op, men det går godt der. Hvad skal der ske? Kom nu, motherfucker. Kom nu, skær lortet. Skær nu lortet. Skær nu. Yes, så lortet op. Hen. Nej. Ej, altså. Fuck it. Væk med det der. Det er ikke sådan en der, man brugte os. Jeg er ikke sikker. Nej, lad nu være. Sådan. Yes, han overlever sgu. Master King. Her.
Ja. Stop. Se, det er dit gamle hjerte. Er det ikke sejt? Du kan røre det. Det er faktisk pænt urealistisk, at den ikke bløder af det. Ja, brug det som eller noget hovedpude slags. Så vi lige se, om vi kan få det i hvert fald. Det her, det er det, man kalder en Philip. Det er sådan en dejlig kyllingknogle til Philip. Mops. Se, hvad er også her? Det er sådan en, du kan lige få i øjet. Det er sådan, der er dejligt kan støde og irritere dig. Det er sådan slet med dildo, jeg har sådan på noget. Lad være med at blikke. Og så siger man... Virk nu. Er I klar? Jeg må lige klare den. Hallo. Klar den. Hallo. Klar den. Så lad nu lortet klare det. Jeg vil bare sige det. Altså. Og jeg ikke sætte den præcis i hver gang, ikke? Fuck. Det var han nu, eller hvad? Det var bare musik. Ej, altså. Hallo. Hvor fuck kan han egentlig være i live? Står han. Mennesket er død lige nu, faktisk. Sådan pænt urealistisk. Men Surgeon Simulator kan alt. For eksempel også i en eller anden operation, så skal du operere en alien. Altså, what the fuck? Ja, jeg tror faktisk, jeg kan få en vold nu. Er det ikke noget med de der, skal sidde sammen, eller ikke noget? Ja. Prøv der. Det er ikke der, vel, marker. Herover. Vi er enige om et hjerte sidder over i venstre side. Så vi prøver herover. Whoop. Altså, lortet virker ikke. Mester. Hjælp mig lige. Og se. Det her. Hvordan skal jeg sætte det her i? Jeg er ikke uddannet læge. Hjælp mig nu. Er der ikke en eller anden sygeplejerske, der lige kan komme ind og sætte det der perfekt? Nej, altså. Du mener ikke, jeg bare brugte fucker lang tid med det lort. Lad det nu komme ned i. Altså, skal jeg lige skub? Kom nu. Læg dig nu ned i. Læg dig nu. Sådan der. Så kan jeg lære det. Og den næste, det er den med... Hvad fanden er det nu, det ikke hedder? Det ved jeg ikke, men vi ses i næste video. Hej.